Denne video handler om koordinatsystemet. Koordinatsystemet er et system, som bruges til at vise ting i. Vi bruger det til at tegne grafer og diagrammer i, og det gør vi, fordi at det er nemt at vise ting med, og derigennem at få overblik. Koordinatsystemet består af 2 streger. Det består af en vandret streg, og det består af en lodret streg. De 2 streger kalder man også for akser. Og den vandrette akse kalder man for x-aksen, og den lodrette streg kalder man for y-aksen. Senere kan man lære om z-aksen, men den vil jeg ikke gennemgå i denne her video. Akserne bliver delt op, og hver opdeling kalder man en enhed. Altså afstanden derfra og til den her opdelingsstreg, det kalder man en enhed. Hver enhed har en værdi, og for at beskrive, hvor stor min enhed den er, så skriver jeg værdien nedenunder stregen her. Når jeg for eksempel skriver 1 her, så betyder det, at min enhed den er 1. Ved den næste streg herude, der skriver jeg 2, 3, 4 og 5. Og det gør jeg, fordi at min enhed er 1, og derfor er værdien 1 her. Næste gang må værdien være 2, 3, 4 og 5. Den stiger altså med 1. Her i det her punkt, der er værdien 0. Igen fortsætter jeg med at dele op. Ved den her streg, der er min værdi minus 1. Så er den minus 2, minus 3, minus 4 og minus 5. Og sådan kan den fortsætte herudad. Det er vigtigt, at jeg kører med den samme enhed på hele x-aksen. Det er altså vigtigt, at jeg har den samme inddeling hele vejen igennem. Jeg kan ikke køre 3, 4, 5 og næste gang jeg sætter en streg, så skrive 10. Jeg bliver nødt til at køre med den samme enhed hele vejen igennem. Det samme gør sig gældende på y-aksen, hvor jeg også laver en opdeling, og også beskriver, hvordan mine enheder og hvor store de er. Og jeg vælger at køre videre med den samme enhed, men jeg behøver det ikke. Men det gør jeg altså i det her eksempel. Så min enhed på y-aksen, den er også 1. Det betyder, at den er minus 1 her, minus 2, minus 3, minus 4 og minus 5. Jeg behøver altså ikke at køre samme værdi på x- og y-aksen, men det har jeg altså valgt her. Et hvert sted i mit koordinatsystem, det kan man beskrive ved hjælp af et koordinatsæt. Altså et hvert punkt i mit koordinatsystem har et koordinatsæt. Et hvert koordinatsæt består af et x og et y-koordinat. X, y skriver man og sætter en parentes udenom. Det betyder, at det her punkt, som jeg tegnede lige før, vi kunne kalde det P, det har et koordinatsæt,
Og jeg skal starte med at finde værdien af x, og der går jeg hen, indtil jeg har en x-værdi, som står ude for punktet, og det er altså 3. Og det har en y-værdi, så hvis jeg går op til 2, så kan jeg se, at den er ud for. Derfor er y-værdien 2. Den har altså koordinatsættet 3,2. Jeg kunne tegne et punkt mere. Lad os kalde det O. O har også et koordinatsæt. Jeg går igen ud. Jeg rammer 3 på x-aksen. Nu skal jeg finde y-værdien, og der skal jeg altså ned til minus 2. Så forskellen på punktet P og O, det er ikke x-værdien, altså x-koordinatet, men det er y-koordinatet. Ved dem begge to går man ud til 3, men ved P der går man op til 2, og ved O der går man ned til minus 2. Det sidste eksempel kunne være punktet T. Her går jeg ud til minus 4 på x-aksen. Derfor skriver jeg minus 4. Og jeg går ned til 2,5. Minus 2,5 på y-aksen. Læg mærke til, at man skal huske, om der står minus, eller om det er en positiv værdi. For at kunne huske, om det er x-værdien eller y-værdien, der kommer først, eller om det er x-aksen, der er den vandrette, og y-aksen, der er den lodrette, så kan man bruge en huskeregel. En huskeregel, som jeg bruger, er xm pølvis hen ad gaden og op til y-vonde. Den her sætning hjælper mig med at huske, hvilken akse, der ligger vandret, og hvilken en, der ligger lodret, samt hvilke værdier, der kommer først i mit koordinatsæt. Jeg siger x eksempelvis hen, det vil sige hen ad gaden og op til y-vonde. Så jeg kan se, at det er x henad, og y det er opad. Og x kommer her, og y her, det vil sige, det er x og y. Det er altså en måde at huske det på, og jeg ved godt, at det ikke er sådan, man staver eksempelvis, men når man siger det, så kan man huske det. Hvis man godt kan huske, om x-aksen er den vandrette, og y-aksen er den lodrette, men ikke kan huske koordinatsættets opbygning, altså om det er x, der kommer først, eller y bagefter, så kan man huske på musikinstrumentet en xylofon, som staves xy, lofon, og da det er xy, så er det altså x og y. Det var 2 huskeregler, men man kan sagtens lave sine egne. Koordinatsystemet, det består altså af en x-akse og en y-akse, hvor værdierne de bliver større og større, når jeg går mod højre på x-aksen. Og derfor tegner man også en pil for ligesom at angive, at værdierne bliver større og større, når man går den der vej. Og det samme gør man på y-aksen.
når man går op ad y-aksen, så bliver værdierne nemlig også større og større. X og y-aksen deler ligesom også mit koordinatsystem ind i 4 områder. Og i stedet for at kalde dem områder, så kalder man dem også kvadranter. Så man kalder dem altså kvadranter. Og hvert kvadrant har et nummer. Det her, det er for eksempel første kvadrant. Det vil altså sige, at det her område her og udad, det er min første kvadrant. Det område herovre, herfra og herhen af til, det er min anden kvadrant. Tredje kvadrant, det er det område, der ligger hernede af. Og fjerde kvadrant, det er altså det område, der ligger hernede. Typisk er det, at man bruger x-aksen her og y-aksen her lige i det her område, og det vil altså sige, at typisk er det første kvadrant, at man bruger, når man tegner det. Men altså, der findes altså også 3 andre kvadranter. Det var alt om koordinatsystemet. Husk, at du kan se andre videoer på iundervisning.dk.